Hjertelig velkommen til jer alle. En særlig velkomst til vores kulturminister, Mette Bock. Programmet er, jeg siger noget nu, derefter åbner kulturministeren facaden. Så nyder vi champagne, malerier, og derefter er ordet frit. Det glæder mig, at næsten alle indbudte har prioriteret et par timer her i eftermiddag. Jeg har lavet to taler til i dag. Den ene har den normale længde og alle de normale ord, som højst sandsynligt ingen af jer vil huske bagefter. Så den er lagt til side. Den anden kommer nu. Med den tale nu, der kan jeg henvende mig direkte til jer alle, efter min vurdering, og I vil alle kunne tænke over den og give eventuelt noget videre. Fra 1984 til 1992 havde jeg sparet 204.000 kroner sammen. Hvorfor havde jeg det? Det gjorde jeg, fordi jeg kunne mærke på stemningen, at fremtiden for mig lå et andet sted end i højen. Derfor skulle jeg have penge på kistebunden, i stedet for at låne penge, som jeg ikke havde lyst til. Derfor er mit budskab til jer, at I skal fortælle jeres børn, børnebørn, og må lige se, Olle børn, om hvor vigtigt det er at spare sammen til det, man vil, også selvom man ikke lige ved, hvad det er, man vil. Politisk har jeg forsøgt at få emnet iværksætteri eller spareri på skoleskemaet. Det er desværre ikke stået godt nok igennem. Så kommer næst sidste sætning. Uden kunsten at spare op, stod vi ikke her i dag. Jeg håber, vi vil få nogle hyggelige timer sammen, og nu giver jeg ordet videre til kulturministeren. Christian Tandborg, du er et usædvanligt menneske, og du er et usædvanligt generøst menneske. Det er sådan, at når man er kulturminister, så får man faktisk flere tusind invitationer om året. Og man kan jo ikke nå det hele. Men da jeg for nylig fik en henvendelse hernede fra, så blev jeg alligevel ret nysgerrig. Fordi det er en lille smule usædvanligt, at man har en erhvervsmand, som arbejder med bæredygtigheden, som er en stor kunstsamler. Det er ikke så usædvanligt. Men det er usædvanligt, at man har en så fantastisk samling, som den, du har samlet her. Og så samtidig sidder jeg i byrådet for Socialdemokratiet. Ja. Den kombination, den tænker jeg, det var det simpelthen ved at se lidt nærmere på. Men det er jo rigtig dejligt, at det forholder sig sådan. Og det er, når jeg læser tilbage og ser, hvad det er, der har gjort, at vi i dag står her, så må man jo sige, at det er et eksempel på, at et menneske, en iværksætter, som har idéerne og viljen og visionen, faktisk kan drive det rigtig vidt. Du har været samlet igennem omkring 20 år, så vidt som jeg har kunnet læse mig frem til. Og der er det jo så også lidt usædvanligt, at du har valgt, også som socialdemokrat, at samle på blandt andre Eckersberg, som jo er en af borgerskabets store guldager. Men vi står jo alle sammen på skuldrene af hinanden. Og Eckersberg er fantastisk, og Eckersberg har jo sine helt særlige rødder her i Sønderjyske. Født og opvokset i Varnæs Sogn, uddannet i Aabenraa og Flensborg, før han kom til Kunstakademiet i København, og dermed blev ikke bare Danmarks store guldaldermaler, men også en af dem, som virkelig jo har sat sig på dagsordenen, også ude i den store verden. Jeg ved også, at du igennem årene har haft den generositet, at du faktisk har udlånt nogle af dine værker også til andre museer, både i Danmark og i udlandet, og det er jo noget af det, der er væsentligt for, at vi alle sammen faktisk får adgang
til at møde de værker, som vi ikke ser eller har mulighed for at se til dagligt på de store museer. Og hvis ikke vi havde nogen som dig, som private samlere, havde den generositet i sig, så ville vi være fattigere som folk og som mennesker. Så det skal du have rigtig tak for. Og man kan sige, at kronen på værket er jo så den generositet, der ligger i, at du nu åbner her som privatmand dit eget museum, hvor du giver os alle sammen en mulighed for at komme ind og se både Eriksberg, men også Skagensmalerne, som du har. Ikke kun mændene, men også kvindernes malerier. En ret stor samling af. Du kunne lige så vel have valgt, og der ville have været fuld forståelse for det, at sige, at det er min privat samling, det har jeg i mit private hjem. Men du har faktisk valgt at bygge et nyt museum på eget initiativ, hvor du giver os alle sammen mulighed for at dykke ned i den her fantastiske skat, som din samling er. Og den generositet skal du have meget stor tak for. At du så ovenikøbet bygger bæredygtigt. Jeg har læst mig til, at det koster kun ca. 200 kroner om måneden at varme det her hus op. Det er jo også en måde at vise eksemplet på. At vise, det kan lade sig gøre med omtanke og omhu. At det så til med også er smukt, det gør det jo ikke ringere. Så tusind tak, Christian Vanbo, for din generositet. Det er godt, der findes mennesker som dig. Det kan vi alle sammen glæde os over, og det er mig derfor en meget stor glæde at erklære museet for åbent. Tillykke til dig, og tillykke til os alle sammen. Tak for ordet. Skal vi ikke hjælpe sig? Jo. Det synes jeg, at vi skal. Er vi klar? Sådan. Er I klar? Ja. Nej. Nej. Jeg synes, kære Christian, og jeg synes også, at kulturministeren skal lidt mere hjem omkring dig, for nu kom hun med meget til dig. Det er rigtigt, men hvis en drøm bliver for påtrængende, og den bliver ved med at dukke op, så er man nødt til at leve den ud. Og det er en mad for dig, Christian, og det er en mad i firmaet, det er mad i bestyrelsen. Vi har jo vendt det her med museum og ikke museum, men Christian blev ved, drømmen lå dybt i ham. Jeg tror, det oprindeligt var Martin Luther King, der sagde, I have a dream. Og den har du haft hele vejen igennem, Christian. Og til sidst, det sidste par år, der har vi alle sammen kunne mærke, at du brændte igennem. Men lige for at tage vejen hertil, fordi det var ikke også alle, der så dig som kunstelskeren. Bag ved Christian, der står jo både kunstelskeren, politikeren, forretningsmanden og mennesket. Her er det kunstelskeren, der er der. Vi havde, Christian, en fantastisk oplevelse en gang med kunst. Vi var til verdensmesterskab i atletik. Jeg var pænt akkrediteret, så jeg kunne komme med til VVIP-tingene. Rodin-museet blev åbnet for alle de store sponsorer. Team Danmark har sikkert været med også, men det er jo lige knappest på det niveau. Og Christian havde ingen indbydelse, og min den var nok også lidt udkant. Vi gik op med fakler på begge sider, og jeg havde et stykke papir, der lignede en indbydelse i hånden. Og Christian han vaklede med, og var hunderet. Men da vi så kom ind og oplevede kunsten, et museum, der var dedikeret kun til os for den aften, med belysning, med sushi-kokke fløjet ind fra Japan og lignende, der mærkede man kunstens kraft. Det er ikke sikkert, det har påvirket dig ret meget, Christian, men det var i hvert fald en kæmpe oplevelse, vi havde der, hvor fritid og kultur, at det er noget sammen. Det er jo også det, du håndterer. Christian har jo haft en fantastisk fritid også, og hvis vi kigger rundt her, så fik vi den røde farve på. Kigger vi på kunstværkerne her, så er der knap så meget rødt. Men det røde og det blå gjorde vel egentlig, at du til det her valg var på den forkerte side med det røde og det blå. Og det gjorde, at du ikke fik den position, du skulle have haft, nemlig kultur og fritid i Aabenraa Kommune. Der skulle du have været formand. Ja, sådan er det. Og Christian har løbet fodbolddommer, håndbolddommer og været i idræt hele tiden. Det er det, vi kender hinanden fra. Og arbejde videre med det. Men den kunstoplevelse, som vi havde der, så vender jeg lidt tilbage til Aabenraa. For 3-4 år siden, der fik jeg den opgave med turist og kultur.
delene i kommunerne hernede, plus Åbenrå og Sønderborg, jeg tror jeg hedder, du var med også. Og så hele Sønderjylland, der blev sat til at undersøge, hvad var Sønderjylland, Åbenrå og Sønderborg egentlig kendt for. Og kom man noget væk fra området hernede, så var det ikke så forfærdeligt meget, hvis vi nu skal være helt ærlige. Tønderknæblingerne dukkede op, Sort Sol dukkede lidt op, Sønderborg Slot dukkede op, der var ikke så meget, der dukkede op for Åbenrå. Fjorden blev nævnt. Så det med at få lavet forståelsen for en by og få gjort den til en magnet, kan godt være lidt vanskeligt. Nu er der også noget, der hedder co-branding, det vil sige, at man forsøger at lægge tingene sammen. Og det, der dukkede om at komme i Sønderjylland, det var Sønderjysk Kaffebord. Og alle, der kender Christian, ved, hvor helt lykkelig han er for alt, hvor der kommer en kage hen i nærheden af. Og latteren, den understreger det. Så det vil sige, at det, der hedder co-branding, Christian, hvis det her, det skal virkelig derop, hvor det kan trække Åbenrå og dig og kunsten især op, så skal du co-brande med at lave nogle søndage med Sønderjysk Kaffebord. Ja. Og fuld udblæsning. Ligegyldigt hvad det koster. Fuld udblæsning og så kunst samtidig. Og det har vi jo altid vidst, at kunst, mad og oplevelser, det hænger sammen. Så vi er lige i centrum af oplevelsesøkonomien her. Og det er du bragt os, Christian. Så Åbenrå kommer tilbage igen til, hvad der bliver nævnt. Nemlig Sønderjysk Kaffebord på dit museum. Tillykke med det. Tak fordi jeg må kende dig. Tak. Christian, tillykke med det fine hus her. Hold da, hvad det for. Fantastisk. Du må gerne komme herhen. Fantastisk. Jeg havde gået lidt og luret, altså med opsyn med, vi har jo sådan haft det samme interesse med maleriet. Måske ikke lige en kaliber her, som du har, men så valgte vi noget andet. Altså, jeg valgte noget andet. Det gjorde jeg faktisk ikke, for det gjorde min tidligere kone, Tina. Og vi har været nogle gange langs, og nu har jeg gået og luret det lidt op. Og så irriterer det mig, at jeg kom ind ad døren nu, og lader være færdig, og så har vi hængt et af de malerier op. Jeg fortæller ikke nu, hvad der fik. Jeg fandt et maleri hen nu, og det irriterer mig. Men det får du se om lidt. Det var lige det der med Tina, da vi var afsted, og kom hjem, og vi havde brugt meget vin, og haft det rigtigt. Jamen, vi har haft så mange oplevelser sammen. Så siger Tina en dag til mig, er han ikke mærkelig, ham Christian? Jeg kan ikke finde mere. Jeg synes, han er hverken varm eller kold. Så siger han, nej, det er han ikke. Han er bare en original. Og der gives ikke nogen kopier, kommer jeg nogensinde til at tro til dig, Christian. Det du laver og det du har gjort her, det er helt, helt fantastisk. Og så blev Tina mig næsten færdig, så gik Tina fra mig, og hun skulle lave noget andet, så siger hun, vent hun som, han er jo også socialdemokrat. Så siger han, byt mig det, det kan han ikke gøre for, det vokser han sig fra. Og det kan vi jo se her efterhånden nu, at vi er begyndt at blive lidt anderledes. Men det irriterer mig lidt nu, at det der maleri, det hænger derude. Fordi jeg har taget maleri med fra Tina, og jeg har dem her, dem samler jeg på. Og det er et lokalt, det her. Det er jo ikke alt det her fremme ude fra andre steder. Det er et totalt lokalt maleri. Så jeg synes, du skal pakke det op. Og det er min pynt, hvis du kunne finde plads til det. Og den er faktisk godt original, den der. Ligesom dig, du kan. Spændende. Så prøv at pakke op, Christian. Pakke op. Og jeg kan sige, hvis I vil holde jer en lille smule, måske i ro inde i den stue her. Jeg håber, vi får noget mere som her nede. Så kommer Christian, så kommer en sønderjysk garde med 25 eller 30 mand. Så jeg regner med, at I kan få lov at stå og lige spille lidt i den stue derinde. Så hvis vi får det med til pande i andet tidspunkt, så kan det godt være, at vi kan lave det. Nå, vi skal have det. Jeg holder lidt af det. Hvor er det, der er Det er tak for sidst, det er godt lige.
sjov med det her. Hver gang vi siger, gør en anden eller så skal vi lige provokere en anden lidt, fordi han ved godt, jeg er i hvert fald overhovedet ikke socialdemokrat. Så det glæder mig, at vi lige har kulturministeren i dag. Så vi kan få det lidt mere blå toner her. Men det var sådan... Så Birgit er jo også samtidig lidt efter mig og siger, at nu skal du være hårdt. Hun ved godt, at jeg nogle gange sådan lige går lidt over bæltestedet, og du må ikke gøre noget, det er frakt. Og så hejse, det gør jeg så nok være ordentligt. Så derfor synes jeg, hvis det nu er noget, hvis du skal gøre nu, så skal du lige løsne de der to piger og bare løfte dem op af, og så vil du skynde dig nok igen. Fordi at det skulle være ordentligt. Jeg vil nøde løde det. I får godt håndværk, det der. Ja! Det er jo godt til det. Ja. Hvis der er flere taler, så kunne vi godt nå det nu, fordi at, jeg har lige arrangeret garden, det kommer til at lige og vil spille lidt af nummer til. Men hvis der er nogen andre, der vil sige noget, så kunne vi godt nå at gøre det nu, hvis I vil. Christian Jørgen som viceborgmester i Områ Kommune har lov til at sige et enkelt ord, som flere har givet mig lov til. Du har jo i mange år haft en drøm, det vil jeg kalde det en dream, nemlig at bygge dit eget kunstmuseum. Og denne drøm er vi så i dag med til at virkelig gøre i kraft af indvielsen. Kunstmuseum Pankow. Det lyder nok godt, og det er meget mundret, og det er jo helt uerstandeligt. Hvilken appelsin at få i turbanen for kulturlivet i vores kommune? Til glæde og fornøjelse for alle, der elsker kunst. Måske kan der flere komme til det. Dette museum vil knytte sig til den lange række af gode kulturtilbud, vi har i kommunen. Men det er ikke det eneste, som Christian beriger vores kulturliv i kommunen med. Det er koncerter, og det er også sponsorater, som vi har stor fornøjelse af. Jeg deltager faktisk den eneste gang, det er en koncert nede i Søndagshallen, som du er sponsor for, og som du kan finansiere. Og så har han forresten en plads i byrådet, når man siger. Og det er med partipolitik, Christian, det snakker vi ikke så meget om i dag. Det findes også gode socialdemokrater. Og skridt med det partimæssigt i dag. Det er, der står egentlig i partifældet her, en mange år byrådsmedlem. Det er Kylling, tror han hedder. Du bare frit frem, Paul. Du er genkendt. Men det er rart, at vi kan snakke sammen, Christian, uanset hvilket parti vi kommer fra. Museet er etableret helt uden kommunale midler eller offentlige støtte. Og det er fornemt. Og det er også endnu mere fornemt, at det kan drives uden offentlig indblanding. I er simpelthen herre i eget hus, også Birgit, og så herre i Christians hus. Okay. Det er helt enestående. Gæsthus fra jer begge to. Nogle samler på frimærker, mønter eller andet, og så er det nogle, der samler på kunst, ikke mindst Christian Pankow. Jeg har hørt Christian, du er citeret for at have sagt, at det giver betydeligt mere værdi, at det er omgivet af kunst, i stedet for omgivet af penge. Penge står jo bare i banken, siger Christian, og i øjeblikket med negativ rente, så er det også dårligt sted at placere sine penge. Og hvordan går aktiekurset, det går op og ned som en elevator. Penge står bare i banken, som du siger, så er det meget sjovere at have det på væggene, og så oven i købet til glæde nu for offentligheden. Og derfor har I bygget dette kunstmuseum Pankow. Jeg har ikke særlig ret meget forstand på kunst, men guldaldermedaljon C.B. Eggersberg, som er fast her for området,
For Randers og Skagensmalerne er vist nok nogle af dine favoritter. Og det må du så betale for. Jeg har lært at fortælle, at en af Christians filosofier er, at man ikke skal købe noget, hvis man ikke kan betale kontant. Det sagde du selv lige før. En avis kaldte engang Christian for den mystiske køber. Jeg tror i Ekstrabladet, det sagde, at du var den mystiske køber. Fordi du kom på en auktion og lavede nogle 100 konserter, eller var det 1000 konserter på bordet til det, ikke? Men i hvert fald så købte du et maleri til en meget højt beløb. Og så mente Ekstrabladet, at du var en mystisk køber. Og det sagde Christian så bare stille og roligt til. Ah, det er vist nok en stramning fra avisens side. Så mystisk er jeg nu heller ikke. Selvom jeg ikke har det mærket. Jeg kan lige noget væk. Ja. Jeg sagde, der er ingen mere mystik i mig, end der er hånden i en tusse. Ja, jamen, det var så en mystisk udtalelse. Christians passion for kunst blev nu synliggjort for alle, som besøgte Kunstmuseum Pandbo, og hvem ved, om flere vil blive indfanget af den glæde ved kunst. Jeg vil til slut på kommunens vegne sige tak til Birgit og til Christian, fordi I for helt egne midler har tilført vores kommune denne unikke mulighed for oplevelse af kunst, en perle i det kulturelle tilbud, der findes i vores kommune. Jeg håber, at rigtig mange borgere vil benytte sig af det af jeres enestående tilbud og få glæde af at se og beundre jeres enestående og meget berømte kunstværker i disse flotte rammer. Kære Birgit og Christian, I havde en drøm om jeres kunstmuseum. Og i dag er jeres drøm så blev til virkelighed med denne indvielse. I er de tyndet helt lykke med det flotte initiativ og med held og tillykke med denne og ønsker dig om held og succes i fremtiden. Tusind tak på kommunens vegne. Tak. Kære Christian, det her det minder mig lidt om en af Marcel Pagnols fortællinger, som blev til min yndlingsfilm, som hedder Fars store dag. Christian, du er min far. Men det er ordet store dag, der ligesom har bidt mig fast. Så det er det, jeg har ændret til Christians store dag. Jeg ved, det er en stor dag for dig, Christian. Det er sikkert nok en af de helt store dage, din tilværelse. Jeg ved, du har glædet dig. Jeg kender dig godt nok til at vide, at du gerne deler dine glæder med andre. De vender jeg tilbage til. Men jeg vil lige fortælle, hvor jeg kender dig fra. Inger blev for mange år siden rækket op af en tidligere liv. Det var Birgit. Hun ringede og fortalte, at hun har fået en god ven. Hold i mig, kan I høre mig? Ja. Nej, hvor godt. Ja. Vennen havde startet en virksomhed i Aarhus. Han vil gerne give noget til et godt formål. Vi var dengang lige startet på at renovere slotsbølgen. Vi manglede træet til gulvet. Det blev vist nok Christians første sponsorat til et godt formål i åben rum. Historien har ikke noget at gøre med det kommende kunstmuseum. Men alligevel synes jeg, det var sjovt, at netop renoveringen at slotsmøllen ligesom åbnede op for interessen for Brunlund Slot. Du sponsorerede ikke et guld i slotsmøllen, fordi vi pressede dig. Du kommer der selv til glæde for os. Sikkert også til glæde for dig selv. Christian, du har skabt masser af glæde ved dine sponsorater. Jeg kender ikke detaljer. Men jeg tror nok, at det virkelig blev presset eller lokket. Et par eksempler mere. Jeg tror ikke, at Robo Brasband har lokket dig som sponsor. Du er hovedsponsor. Men du har skabt masser af glæde. Både i Brasbandet og hos os, der lytter til jeres musik. Jeg tror ikke, at du er blevet presset
eller lokket Timotiale byens pensionister til en årlig høstkoncert i en propfuld Sjøllandshal. Vi var mange, der var glade. Jeg var med i år. Lige bag mig sagde en herlig kvinde i sin bedste alder. Hun sang med på alle sangene, da Hilda og Kjell Hej og Trold. Hun sang så lidt glade. Det var hendes store dag. Christian, du er en meget speciel erhvervsmand. Du har en lille virksomhed. Jeg kender ikke din økonomi, men du må jo tjene penge. Ellers var det ikke de her nye resultater i denne utrolig flotte koncertning. Jeg ved, at du er glad for Arellen, men du har også det glæde, hvilket den frem. Og de glæder vi os over i dag. Og du sørger for, at mange fremover kan glæde sig ved at se dine billeder. Christian, du er et flot eksempel på, hvad en dygtig erhvervsmand kan skabe af glæde i et område som vores. Jeg håber, vi kan smide. Christian, jeg er også glad. Du ved godt, at min kunstforstand ikke rækker sådan særlig langt. Men som maritim interesseret borger i Europa, det er meget set over vores næsten lokale Eggersbergs flotte skibsbilleder her. Jeg glæder mig også over, at den anden lokale kunstner, Eskild Bæk, har fået sine tre makreller med ude på væggen i kaffetiden. Tak, Christian.